Se med i aften, når vi snakker om rumrejser. Jeg hedder Pete. Og jeg hedder Mik. Og jeg er Tvebakken. Og vi er de glade helte. Så nu er det torsdag igen. Endnu en gang. Og vi har Tvebakken med fra starten af. Ja, vi har. Så skal vi bare gå i gang med det. Vi skal lige huske at sige, at denne afsnit dedikerer vi til Charlotte Dobæk. Fordi hun har doneret nogle fine kopper til os. Ikke dig, Thomas. Hun kan ikke lide ham. Det er yndlings. Så skål, Mik. Skål. God podcast. Og tak for det, Charlotte. Tak, Charlotte. Smager meget bedre med det. Ja, det smager mega godt. Men i aften skal vi snakke om rumrejser. Og jeg ved ikke, om jeg har hørt det, men jeg har været lidt i nyhederne lige det sidste stykke tid, at NASA, eller i hvert fald et firma, har været i gang med at skabe noget, der hedder Mars One. Og det er et projekt, man kan melde sig til, og så kan man være en af de første mennesker på Mars. Men med til at stifte en ny civilisation der. En ny koloni. Og vi tænkte, det nye koloni, det næste skridt for mennesket, skal have Tvebakken med. Så vi i aften giver vi ham lidt astronauttræning. Og der er også en slags personlighedstest, han skal bestå for at være med i det her Mars One. Men dem, der tager med på Mars One, de kommer ikke hjem igen. Så Thomas, kunne du finde på at podcast fra Mars af? Ja. Det var godt. Det er vi glade for. Det er vi glade for. De glade helte har skrevet til de her folk, der står bag det her Mars One, og har nomineret Justin Bieber for at tage med. Jeg håber, om han forlader planeten og aldrig kommer tilbage igen. Men skal vi ikke bare hoppe ud i personligtesten først? Det synes jeg. Super. Thomas Tvebakken. Ja. Hvis du skulle til Mars, Ja. nævn 3 ting, du vil tage med på rejsen. Okay. Billeder af min familie. Og En computer, så jeg har noget at lave deroppe. du har ikke net. Jeg tror, der er wifi på Mars, eller? Jeg kan godt spille spil på den. Du spiller skak. Der sidder lidt kabaler. Og se film på den. Og se film på den. Ja. Men de film, du tager med, bliver du nok træt af inden for det første. Hvorfor nogle film vil du så have med? Hvorfor du film, jeg vil have med? Hurtigt 3 film. Det skal være nogen, du vil se igen og igen og igen og Jeg igen. vil se igen og igen, okay. Så vil jeg nok tage... Hvad fanden er det nu, den hedder? Okay, næste spørgsmål. Hvis du skulle beskrive dig selv med et ord, hvilket ord vil det være? Nice. Nice. Det kunne godt være, at de havde brug for nice på Mars. En af var nice. Mik, havde du lige taget et tredje spørgsmål? Ja. Hvis du kom til Mars, Ja. hvilken stemning vil du skabe på Mars? En god stemning. En god stemning. Okay. Videre. Er du god? Hvilket samfund vil du skabe på Mars? Det bedste samfund, selvfølgelig. Jamen altså, nu tænker jeg sådan... Det er ikke bare sige det bedste samfund. Det er bedste samfund. Et samfund Nu tænker for jeg, alle. vi har her... Altså, skal det være diktatur eller demokrati, som vi har her? Hvad vil du synes, den bedste styreform vil være på Mars? For Den bedste befolkning? styreform. Jeg vil nok sige, at det skal en styreform, at alle har en indflydelse, ligesom demokrati. Så demokrati. Demokrati. Ja, Ikke ligesom super. demokrati. Super, det kunne være, du kunne blive en Men god det skal leder. lige tviste, hvor jeg bestemmer alt. Men... En lille twist. Så vores lille Så Tvibak har slet ikke demokrati. vores lille Tvibak har det her storhedsvalget. Det er godt. Så nu, hvis nu opstod et problem på Mars, hvis folk blev sådan lidt sure på hinanden og lidt irriteret, hvordan vil du løse den her konflikt? For nu er du ham, der bestemmer, har vi lige gjort det til. Du har jo kronen på. Ja. Så folk kigger til dig og siger, Thomas, vi har et problem. Så siger du, jamen hvad er problemet? Så siger Altså, tag en kiss og kom videre. tag en kiks og kom videre. Sådan. Så vi skal huske at have tudkiks med på Mars, og nok være dem for resten af simulationen. Jo. Men Thomas, vi var jo ude i år på NASA's hemmelige træningsbane facilitet herude i Sønderborg. Og vi kan jo ikke afsløre, hvor det ligger henne i Sønderborg. Det har vi jo lovet NASA, at vi vil gøre. Men hvis I kan gætte det, så skriv det lige i kommentarerne. Ja. Og hvis I kunne tage 3 ting til Mars, hvad vil I tage? Skriv i kommentarerne. Bedste svar? Gyldensnæbæsen. Det var du jo glad for, Jørgen. Jo, jeg er pisse glad for den. Skal vi ikke fyre træning på det samme? Jo, lad os se, hvad Tvibakken gennemgik. Se med her.
Velkommen til første del af Tvebakkens astronauttræning. Som vi ved, så er tyngdekraften et problem oppe i rummet. Og der er ikke så meget mad, så man skal kunne drikke flydende mad på hovedet. Så det er et test det her. Man skal ud til i gang. Og så... Sådan, ja. Vi har dig. Vi har det. Så drikker du bare. Ja, du skal bruge mavemusklerne. Ja, sådan der. Det kører godt, det der. Ja. Rigtig flot. Ja. Det her, det er noget af det, vi kunne lide. Og nogle gange så kommer der lidt af rumturbulens. Wow! Oh shit! Wow! Du må ikke spille maden. Nej, så flyder det rundt jo. Sådan, ja. Rigtig godt. Pas på. Asteroider. Ja! Du er næsten igennem. Men det er vigtigt, at du får alle de vitaminer, så du skal spise det hele. Der kommer lidt rumskiver drejer. Ja. Kom så! Og så warp speed. Warp speed. Wow! Sådan. Ja! Flot til gang. Må jeg komme ned nu? Når man er på rumrejse, skal man tit udenfor. Og hvis man skal udenfor, så skal man passe på, fordi der er jo ingen tyngdekraft i havet heller. Så man skal være vant til at bruge kroppen til at styre dine retninger, så du kan undgå asteroider og så videre. Så Thomas, den næste prøve er, vi giver dig en lille gyngetur, så skal du prøve at se, hvordan det er at tage en spacewalk, hedder det vist, på fin NASA-sprog. Så er I klar? Så kører vi. Og klar til gangen. Ud med armene. Du skal længere op. Op med benene. Han skal længere op. Ja, og længere. Og klar? Ja, bare hold med. Det er action, det her. Ja, okay. hold godt fast. Trigger. Okay, du må gerne holde fast. Brug det her, ja. Ja, er du klar? Sådan, ja. Er du klar? Sådan. Det er okay. Du skal løfte benene ud. Ja! Sådan! Jeg skyder! Længere tilbage. Okay. Og så op og hold fast. Er du klar? Op med hovedet og op med benene. Jeg løfter hans ben. Op med benene. Bøj dem. Shit. Det var vist det udmærket, tror jeg. Oppe i rummet, der bliver man udsat for enorm mængde af G-kraft. Så Det skal man trænes til. Så vi vil give Thomas en lille fornemmelse af, hvordan det er at opleve de her G-kræfter. en udfordring i udholdenhed og stamina. Er du klar til gangen? 3, 2, 1. Lift off! Hurtigere. Mere. Husk at den smive med her drukket. Mere. Træk dig ind. Så Thomas, op at stå. Op og stå. Rumskibet vælter, kom nu, du skal op at stå. Op og gå. Løb, Thomas, løb. Og vend rundt. Og tilbage igen, kom så. Og så op igen. Nej. Det var hårdt. Godt, men du holder godt ud. Kevin. Ikke så lang tid, som vi har regnet med. Men det er jo ikke også vurdere om du bliver astronaut. Kan du forklare lidt ord på, hvordan du har det lige nu? Det snurrer. De snurrer lidt. Hvorhen? Op på hovedet. Hele kroppen. Det var G-kraft, du var udsat for. Det kan du godt lide. Kan du mærke smoothien en lille smule? Sådan, den kører lidt rundt lige nu. Ja. Det får lidt omgang til. Det er godt. Sådan du! Det klarer du godt jo. Hvad synes du, Thomas? Var det sjovt? Ja, det var sådan lidt, både lidt hårdt og... Lidt hårdt? Var det hårdt? Nogle ting, de var ikke lige så sjove. Hvad var det hårdeste, synes du? Det hårdeste, det er jo nok træk rundt. Drej rundt, det var G-kraften. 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 Det kunne du godt lide jo. Sådan, både og. Hvad var det sjoveste igennem den træning? Det sjoveste, det må være gyngeturen.
Gyngeturen? Ja, gyngeturen. Det er en tur igennem asteroidefeltet. Ja. Som I kan se, det var også en af mine yndlings. Det synes jeg var sjovt. Det klarede mig rigtig godt. Du havde rigtig god stabilitet der i luften. Men vi skal til at runde af. Så vil du lige sige sidste på? Ja, jamen det ydre rum, det er menneskehedens sidste front. Men der er vi jo alene i det her uendelige univers, det ved man ikke. Men der er heldigvis nogle modige astronauter, som tager ud for at udforske. Og vi har gjort vores for at træne vores egen kandidat. Så nu er det op til jer at vurdere, om hvorvidt I mener, at han er klar til en Mars One ekspedition. Vi er de glade helte. I har været fantastisk. Tak for i aften. Let's get ready to rumble! Get ready to rumble! Pump up the chin, yo, pump it up, yo, pump it in it. Y'all ready for this? I like to move it, move it. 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 Give it up, go. Welcome to the big show. Let me say, Simply wait.